Det regner, og vi befinder os i byernes by Paris. I dag gælder det indvielsen af det danske studenterhus, og lige nu befinder vi os i universitetsområdet, hvor de fleste huse fra de forskellige lande er repræsenteret. Hovedpersonen i dag, det er naturligvis prinsesse Marie, som her til formiddag skal indvie, eller hun skal faktisk genindvie studenterhuset fra Danmark. Prinsesse Marie har overtaget protektoratet efter sin svigermor, dronning Margrethe, som fik æresværvet i 1972. Marie fik med egne øjne lejlighed til at se resultatet af renoveringen, som har stået på siden 2007. Direktør Marius Hansten afslørede, at to af værelserne havde en royal atmosfære. Arkitekten kalder det La Suite Royale, det er de her to. Det er præcis. Og Marie var ovenud begejstret for resultatet. Jeg synes, renovering efter renovering, så har huset kan nu tilbyde de studerende en nogle fantastiske omgivelser og en mere moderne sted for studerende. Prinsessen har selv studeret i udlandet, en mindeværdig og vigtig periode i hendes liv. Det har formet mig. Jeg synes, det former mennesker. Det er nødvendigt i dag at have den erfaring og oplevelse. Det er virkelig nødvendigt. Så direktøren for studenterhuset var glad for den franske forbindelse. Meget stolt og utrolig glad. Det betyder rigtig, rigtig meget, at vi har en protektor, og det betyder meget, at hun er fransk og dansk på en gang. Det afspejler jo husets historie og husets ånd, så det er hun er inkarnationen af det her hus er, så det er vi meget, meget glade for. Et trefoldigt leve for La Fondation d'Aloise. Hurra! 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 Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.